Hej, velkommen til den video. I dag der sidder vi inde på en server, som lag. Så er vi på en... Fuck, jeg lagger. Hvad fanden skal der ske, mand? Godt, vi sidder på en server, der hedder GGCraft. Hvordan kan jeg lagge så meget? Okay. Så vi smutter lige hurtigt ned til min celle her. Hvad? Wow. Ja, okay. Hvad fanden skal der ske for det? Jo, men så kan vi så se, jeg har lige mistet min celle, og så må vi sgu vente til en af mine venner, han lige kommer på. Så må jeg lige se, om jeg ikke lige kan få til hans celle igen. Det er sgu lidt overraskende, det der. Wow. Nej, hvad fanden. Jo, men hvorfor det ikke? Det kan vi nok gøre. Okay. Hvad sker der lige? Undskyld, jeg spørger. Mit skin. Min celle. Wow. Ja, okay. Jeg ved godt, at den her video den kun har været 2 minutter indtil videre, men jeg bliver det sgu desværre nu til at stoppe. Så vi ses bare.